hvis man er i Frederiksberg, så kan man se dem uden at skulle betale solo kontingent. Farmand, det er værd, du kan tage din telefon. Det er det udenfor der. Jeg tror ikke, der er Malene, som er ude. Hvis de er ude, så kan man se dem igen. Hvorfor skal du ikke tage på din telefon? Det er jo ikke altid.